kordegnen er slangen i paradiset. Han er satan i kirken. Det er det, han er. Han er satan. Og han er en person, som har videt, han er sådan en kristen fundamentalist, som har videt sit liv til Jesus og til kirken. Og det er hans kærlighed. Og den er der ingen, der skal komme. Der er ikke nogen, der skal komme imellem ham og kirken og Jesus og Gud.